Hej, jeg vil lige vise, hvorledes det er muligt at oprette en website i Google til sit hold eller klasse, afhængig af hvor store ambitioner man nu har. Man logger ind på Edulife, og så går man herop i Google, og så hernede så finder vi Google Sites. Så det trykker vi på, og så åbner den et nyt vindue. Vi har stadigvæk Edulife her, og så et nyt vindue her. Her ligger så alle de hjemmesider eller websites, som jeg har lavet. Og når man så ønsker at oprette et, så trykker man opret. Der er mulighed for at vælge nogle skabeloner, kan man godt sige, af andre former for websites. Så for eksempel den her Classroom, hvis man vil det, så kan man gå ind og se, hvad de indeholder. Men for ikke at gå for meget i detaljer nu, så vælger vi bare en tom skabelon her, og så skal den have et navn. Navnet, vi kunne kalde den her, vi kan kalde den Fysik B 2015 til 2017. Her. Så kan vi vælge et tema. Og temaet her, det siger kun noget om farverne på websitet. Så farverne på websitet her, jeg kan snuppe den der. Det er sådan lige mine farver her. Så kan man gå længere ned her i bunden. Der er flere valgmuligheder. Så kan man lave nogle kategorier her. Det handler om fysik. Og det er undervisning. Og man kan også beskrive websiden her. Fysik B på Solrød Gymnasium. For eksempel. Så trykker vi opret. Så går der lige et stykke tid, inden den er klar. Men det, der kommer til frem nu lige om lidt, det er, at den opretter en hjemmeside, hvor vi har navnet heroppe på hjemmesiden, og heroppe øverst står strengen, altså det vil sige linket til hjemmesiden. Det kan man bruge senere til at offentliggøre det over for eleverne. Siden starter sitet har kun én side til at starte med, nemlig startsiden. Startsiden er den side, man vender tilbage til. Hvis man trykker heroppe på sitet, så vender man tilbage til startsiden. Man kan godt redigere siderne selvfølgelig. Hvis jeg nu ikke har lyst til, at den skal hedde startside, så kan jeg gå herop og trykke på redigere side. Så kunne det være, at jeg for eksempel hellere ville have, at det skulle være nyheder for holdet. Så trykker jeg gem, når jeg har lavet de ændringer. Hvis jeg vil have indhold, så putter jeg det ind her. Det kommer vi mere ind på senere. Så trykker vi gem. Så lægger mærke til, så ændrer den heroppe. Men den ændrer også herover i navigationsområdet. Fordi herover der foregår navigationen. Det er her, hvor den navigerer rundt for siden. Nu vil vi gerne have lavet en struktur for hjemmesiden. Og det nemmeste er lige at lave en skitse af strukturen på papir. Det synes jeg i hvert fald. Inden man går i gang med at oprette. Så hvis vi lige har lavet en skitse i forvejen. Den er her. Øverst her har jeg sitet. Jeg har studieplanen. Kunne jeg tænke mig her øverst. Nu var der så den, vi kaldte nyheder. Også. Den skriver jeg lige ind på. Nyheder. Det bliver lidt nedere. Sådan er det. Så har vi studieplanen. Så har jeg 1.G, 2.G, et AT og et aflevering site. Så det sider her, det er sider på øverste niveau. Hvor de her sider, det er dem, jeg tænker, dem skal jeg have liggende under 1.G. Så når jeg går ind på den her side for 1.G, så får jeg adgang til nye sider, hvor der står om henholdsvis et introduktionsforløb, et klimaforløb og et forløb om lyd og musik. Og hvordan
laver man så det i site. Lad os gå tilbage hertil. Så nu kan vi godt tænke os at oprette studieplanen. Det var den, der lå øverst. Studieplan. Eller ikke studieplan. Undervisningsbeskrivelse. Sådan. Så trykker jeg. Og her, der vælger den ligger på øverste niveau. Den ligger ikke under siden nyheder, men den ligger på øverste niveau. Så jeg trykker gem. Og så her kan jeg putte ind, hvad jeg ønsker i undervisningsbeskrivelse. I kan også se, der ligger faktisk her, der er mulighed for at uploade nogle filer, tilføje fil her, eller man kan skrive kommentarer her. Det kan man godt ændre. Hvis jeg nu, det giver meget god mening måske at have undervisningsbeskrivelsen, der kunne man uploade jo et dokument. Hvis jeg nu siger, at det vil jeg ikke have kommentar til, så kan jeg gå herop og sige sideindstillinger. Og så vil jeg sige, at jeg ønsker ikke kommentarer tilladt på den her side. Og så trykker jeg igen. Og så bliver det fjernet. Så nu står jeg her på undervisningsbeskrivelse, og nu vil jeg gerne nedenunder herovre i navigationen have en side, der hedder 1.G. Ja, vi skal nu til at oprette 1.G i øverste niveau. Så vi trykker plus igen. 1.G. Opret. Sådan. Vi lægger mærke til, at den kommer ikke der, hvor vi ønsker den. Det er, fordi den genererer automatisk, hvor de skal ligge de her. Man kan rykke rundt på det. Jeg skal nok vise lige om lidt, hvordan man flytter rundt på det. Så nu er vi i 1.G. Nu vil jeg lige vise hvordan man så går i næste niveau. Fordi under 1.G vil vi jo meget gerne have, at der lå 3 andre sider. Den ene hed introduktion, den anden hed klima, og så var der en, der hed lyd og musik. Så vi starter med den ene, den hedder introduktion. Hernede vælger vi så, at den skal placeres under, det vil sige et niveau under øverste niveau, hvor 1.G stod, men under 1.G. Og så trykker vi opret. Sådan. Ja. Og trykker vi gem. Og så gør vi det en gang til. Vi skulle have flere sider under her. Nu opretter jeg kun lige en til, fordi nu har jeg forstået konceptet her. Den smider vi også under. Sådan der. Og så ser vi igen. Kom den under introduktion. Ja, nu fik jeg faktisk lavet en fejl. Hvis jeg ser, så kom den ned i 3. niveau. Øverste niveau, 1.G, introduktion, 2. niveau, 3. niveau, klima. Og herover viser den kun 2 niveauer. Så jeg skal faktisk have flyttet den her side, klimasiden her. Det kan man gøre herover. Så får vi lige vist den også. Flyt side. Og I kan se, at jeg vil gerne have flyttet den op under 1.G. Så jeg trykker på 1.G, og så siger jeg flyt. Sådan der. Og så kom den op, der hvor vi ønskede den. Så det er måden at lave strukturen på et site. Efterhånden som man bliver mere avanceret, så kan det godt være, at man ikke... det er sådan, så hver gang man opretter en side, så lægger den automatisk ud i en rækkefølge herude. Det kan godt være, at man ikke er enig i den rækkefølge, det bliver oprettet i herude. Så skal man ind og manuelt og ændre det. Ved at fjerne nogle flueben i stedet. Det kan jeg lave en video om, men det vil tage lidt længere tid at skulle forklare det. Så det hopper vi lige over. I stedet for kigger vi lige lidt på, hvordan er det så vi får indhold i det her. Jamen det kunne jo være, at jeg havde fundet på YouTube en video, som jeg godt kunne tænke mig at lægge herinde under klima. Så
jeg redigerer siden, så siger jeg her indsæt, og så kan man se, at man kan faktisk få en hel masse muligheder her. Man kan lægge kalender ind og en hel masse andet. Det jeg var interesseret i, det var at lægge en YouTube-fil ind. Så lægger man simpelthen linket ind her. Det er til en YouTube-film. Nu er det ikke lige om klima, men om noget andet. Jeg kan vælge størrelsen og hvad den skal hedde, og så kan jeg trykke gem. Og så ligger YouTube-filen der. Så gemmer vi siden. Sådan der. Og så er der mulighed for at se YouTube-filmen på siden. Så det var en mulighed. Hvis nu prøver at gå op under nyheder. Så nu vil vi gerne have et billede ind, for eksempel på nyheder her. Vi prøver at trykke. Vi går op under indsæt, og så vælger vi et billede. Det kan være det her billede, vi har i forvejen liggende. Eller så kan man også trykke upload. Nu vil jeg, det her link, den sætter her automatisk, det er linket bare på den her hjemmeside. Det er ikke så interessant. Hvis jeg nu vil bede eleverne om at downloade CMap Tools for eksempel, så kan jeg skifte linket her. Så webadressen her, link i stedet for, bliver sådan der. Så, og jeg glemte lige at vise her, at man faktisk kan sige, at det skal ikke åbne i det her vindue, men åbne i et nyt vindue. Så vi trykker lige OK. Så gemmer vi ændringen her. Og så har eleverne mulighed for at trykke her. Jeg kunne skrive heroppe, at man kan downloade CMap Tools. Det skal vi i den næste lektion for eksempel. Og så kan eleverne trykke her. Og så hopper den videre til CMap Tools. Det kunne også godt være, at man bare vil have en tekst, der var et link. Så vi redigerer igen. Skriver en tekst. Download CMap Tools. Sådan. Så kan jeg markere den her. Og så kan jeg trykke link heroppe. Det er sådan en kæde. Hvis det er en intern adresse. Nu er det her en webadresse udadtil. For eksempel CMap Tools. Men det kunne også være en af vores egne sider her, jeg gerne vil linke til nyheder for eksempel. Nej, det giver ikke mening, det er den jeg står på, undervisningsbeskrivelse. Så hvis jeg vil linke mellem siderne, så er det samme sted. Så skal man bare vælge weboversigten her, og så vælge den side, man gerne vil linke til. Men nu vil vi gerne linke til noget ud af huset, altså ikke på vores egen, så vi trykker der. Igen, et nyt vindue, og trykker OK. Så gemmer vi. Sådan der. Og så kan vi se, så er det blevet til et link. Så på den måde kan man linke til egne sider, eksterne sider, faktisk også linke til sider i Google Docs. Vi går tilbage til startsiden. Det her, det var jo vores link. Og nu er vi klar til at dele vores link med vores elever. Vi har nu lavet hjemmesiden, så vi går tilbage i EduLife. Finder holdet, vi gerne vil dele med. Finder et hold, der er afsluttet for længe siden. Det er sådan set lige meget, hvad det offentligt her. Og så kan I se, der er hernede links. Så der kan jeg gå op under administration. Oprette link. Jeg kan vælge, at det skal være et nyt link. Så sætter jeg hjemmesidens link ind her. Så kan jeg vælge hold. Og så kan jeg simpelthen vælge de hold her. Nu kan jeg kun vælge nye hold. Men så vil jeg vælge det nye hold. Og så vil jeg gemme. Det gør jeg ikke nu her. For jeg vil ikke lægge det ind på nye hold, det her test. Så jeg lukker bare her. Men det der vil ske, hvis vi lige går tilbage igen.
Nu havde jeg trykket igennem.